Hej alle sammen. I dag skal vi dykke ned i et vigtigt emne, der har skabt en del debat. Bliver Danmark, kendt for sin fredelige holdning og humanitære indsats, trukket ind i krig af NATO? Lad os undersøge det nærmere. Danmark har altid været stolt af at være et fyrtårn for fred, men den seneste udvikling har givet anledning til bekymring. I takt med at verden rykker tættere på globale konflikter, er NATO's rolle og Danmarks engagement under statsminister Mette Frederiksens ledelse under lup. Lad os først tale om NATO. Denne alliance, der er dannet til gensidigt forsvar, har ofte været centrum for geopolitiske spændinger. Som medlem har Danmark forpligtelser, men spørgsmålet er, til hvilken pris? Jeg vil have jer alle til at tænke over dette. Hvem bestemmer egentlig, om Danmark skal deltage i militære aktioner? Er det kun den politiske elite, eller skal folket have et ord at sige i sådanne kritiske beslutninger? Det er afgørende at huske, at disse beslutninger potentielt kan bringe danske liv i fare og ændre Danmarks globale image. Hvis vi ser på den nuværende globale situation, er spændingerne høje, og risikoen er endnu højere. Danmarks involvering kan betyde, at vi bliver viklet ind i konflikter, der måske kunne løses gennem diplomati. Er vi som borgere parate til at acceptere de konsekvenser, der følger med at være en krigsførende nation? Det er tid til at debattere, diskutere og vigtigst af alt, beslutte. Som danskere er det afgørende at give udtryk for vores holdninger, at stille spørgsmål ved magthavernes handlinger, og at sikre, at vores lands vej stemmer overens med vores værdier om fred og diplomati. Jeg opfordrer alle jer til at blive informeret, til at engagere jer i fredelige protester, hvis det er jeres valg, og til at deltage i samtaler både online og offline. Jeres stemme er vigtig, og i spørgsmål om krig og fred skal den høres højt og tydeligt. Så hvad synes I? Bliver Danmark trukket ind i krig af NATO, eller er det en nødvendig vej for vores nation? Lad os fortsætte denne samtale. Skriv jeres tanker i kommentarerne nedenfor, og lad os sørge for, at vores fremtid formes af os, det danske folk. Tak fordi I lyttede med. Husk, at magten til at forme vores fremtid ligger i vores hænder. Hold jer informeret, vær fredelige og vigtigst af alt, vær engagerede. Vi ses næste gang.